så tilspørger jeg dig. Søren Berg, vil du have Pia Bøgh Larsen, som hos dig står til din enke hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad løb Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægtemand bør leve med sin enke hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Pia Bøgh Larsen. Vil du have Søren Berg, som hos dig står til din ægtemand? Kære brudepar, kære bryllupsgæster. Det er noget helt særligt, når ens datter skal giftes. Det at gå op af kirkegulvet og overdrage hende til hendes hjertes udkårne af en ubeskrivelig følelse. Og så lige, må nu også ham Søren er den rette. Det er en stor glæde at have tid til og mulighed for at være jeres private butler. Børnepasser, rengøringsassistent, handyman, chauffør og meget mere. Kissemisseriet blev alvorligt. Det er dagen i dag jo en klar understregning af. Og heldigvis fik vi aflivet motorcyklen. Kære Søren, du er en utrolig dejlig, sød og kærlig person. En Søren, man kan stole på. Altid godt humør. Meget hjælpsom. Pludselig siger du til mig, der er noget alvorligt, jeg vil tale med dig om. Jeg blev godt nok rolig. Skulle huset nu males om igen? Næh, du ville nu bare høre, om det var ok med mig, at du ville fri til Pia. Ikke andet. Jeg kunne naturligvis kun sige yes. Fra den flyvende tæppe. Ja, du fatter det næppe. Alt det som vil vise sig. Et helt nyt liv. Et nyt fantastisk perspektiv. Ingen, der siger nej og standser dig.
og siger, at vi kun drømmer. Pia, for 6 år siden begyndte vores drøm og vores nye liv sammen. Dog ikke på et flyvende tæppe, men på min daværende motorcykel. Sådan cirka i hvert fald. For nogle måneder siden lå jeg i vores soveværelse og kiggede på dig, mens du sov. Okay. For inden havde du set filmen The Notebook, og du havde klud bryllet. Og ja, jeg har nok også fældet en tår eller to. Det, som vi netop synes er så unikt og sødt og smukt i filmen, er, at ægteparret i filmen, efter et langt og lykkeligt liv sammen, ligger sig i samme seng, hånd i hånd, og sover begge ind i døden sammen. Lidt sukkersødt, vil nogen måske mene. Men da jeg lå så på dig, mens du sov, tænkte netop på dig og mig, efter et langt og lykkeligt liv sammen. Pia, du skal vide, at jeg er utrolig stolt over at have dig som en hustru, og jeg glæder mig meget til fremtiden sammen med dig. Pia. Søren. For det her er jo dagen, I har planlagt, ventet på, forberedt. Og jeg har kun et enkelt råd til jer. Og det er, husk at kysse. I skal kysse hinanden, og I skal kysse hinanden rigtig meget hele livet. Vær så god. Kysse. Jeg kan vise dig alt. Denne strålende verden. Hør, prinsesse, hvornår har hjertet sidst bestemt for dig? Jeg kan åbne dit blik fra mit flyvende tæppe. Ja, du fatter det næppe, alt det som vil vise sig. Et helt nyt liv, et nyt fantastisk perspektiv. Ingen der siger nej og standser dig og siger at vi kun drømmer. Et helt nyt liv, en verden som er ny for mig. Heroppe i det blå kan jeg forstå at verden kan forandre sig med dig. Verden kan forandre sig med dig. Helt utrolige syn, stige op ad dykke, tårnhøj svimlende lykke, mens vi svæver gennem skyen. Et helt nyt Luk nu øjnene og 100.000 ting jeg ser. Jeg er et stjerneskud, som fløj herud, at vende om er ingen Et helt ro i det, verden lukker sig op. hvor det utroligste Verden kan ske. fascinerer ud i det himmelblå, Der nok at nå. Lad mig få et helt nyt liv med dig. Et helt nyt Et helt nyt liv, en helt ny en vej. helt ny vej. Så tag med mig Et dejligt sted for dig og mig.
godt komme med.